Madame Esprit, der fortsat kan ned mod stregen. 6 Madame Esprit har åbnet op med et par længder nu til forfølgerne, og den ser ud til at have det klart for sig, og den trækker frem og vinder foran nummer 3 African Award. Tredjepladsen vel til nummer 4 Blue Touch. Mega Blast, 6 Mega Blast er godt gået af 4 Madame Esprit, kæmper midt i banen. Helt udvendigt har vi nummer 2 Goldbridge. Men det er vel nummer 6 Mega Blast. 6 Mega Blast, 4 Madame Esprit, 4 Madame Esprit, 6 Mega Blast. 6 Mega Blast eller 4 Madame Esprit, 2 Goldbridge kommer, men det er vel 4 Madame Esprit på stregen for 6 Mega Blast og 2 Goldbridge var vel så. Stærkt, det er nummer 7 Godt Bell, det er 5 African med, det er 6 Madame Esprit, der stadigvæk er der. 3 hente side om side her, tabellerløb, nu skal det afgøres, hvem er stærkest. Det er udvendt nummer 6 Madame Esprit, der fortsat kan. 6 Madame Esprit ser ud til at vise kassen. 6 Madame Esprit, den afviser anlæggende for 5 African med, 7 Godt Bell. Og 6 Madame Esprit, der vinder tabellerløb, for nummer 5 African med, 7 Godt Bell på tredje. Madame Esprit har ikke givet sig endnu. 6 Tigers 11, 7 Madame Esprit, 7 Madame Esprit og 6 Tigers 11. 6 Tigers 11, 7 Madame Esprit, den blik der viser kommer igen. Men det er 6 Tigers 11, 6 Tigers 11 ude til at have kontrollen. 6 Tigers 11, 7 Madame Esprit. Spiller med midt i det andet, men det kommer igen. Madame Esprit, Madame Esprit løfter. Det er Madame Esprit, der vinder. Tigers 11 endnu længere ud under Freja. Vi får den her revanche-duel fra senest, hvor de gik hoved ved hoved ind mod stregen. Nu gør de det igen. Det er 7 Tigers 11 eller 3 Madame Esprit. 3 Madame Esprit, 7 Tigers 11. 7 Tigers 11, 3 Madame Esprit. Det er 7 Tigers 11, 3 Madame Esprit. Det er knivskarpt.